Stefan, The Double. Hvordan har man det så? Ja, skønt. Det er, man bliver aldrig træt af at vinde. Det gør man ikke. Fantastisk kulisse og dejligt at stå med stor hæve pokalen til sidst. Så det var skønt. Det her har ligesom været din turnering, kan du sige. Hvordan var det så at spille den her finale for dig? Det var dejligt at få en god kamp med en fantastisk kulisse og, ja, og få lov til at vise, at man stadig kan, selvom man ikke har spillet i en længere tid. Så det var rart at komme ind og være med til at gøre en forskel. Jeg prøver at sætte nogle ord på din egen indsats. Du bliver kåret til pokalfejr, der har en pragtredning blandt andet også helt nede i hjørnet, sådan helt Gordon Banks-agtigt, hvis der er nogle af de lidt ældre fans, der kan huske det derude. Men hvordan synes du selv, du har præsteret? Jamen, jeg gjorde vel det, jeg er ansat til, kan man sige. Og så er den vel ikke meget længere. Altså, som sagt, jeg er rigtig glad for min egen præstation, altså at være med til at kunne gøre en forskel. Men når alt kommer til alt, så er det selvfølgelig holdet, det drejer sig om. Men man kan sige, når jeg gør det godt, så går det også godt for holdet, så det var dejligt. Hvad siger det om dig, at du bare lige går ind og leverer sådan en omgang her, selvom du ikke har spillet så meget den her sæson? Det ved jeg ikke, hvad det siger om mig. Altså, jeg tror, det er noget mentalt, det handler om. Det handler ikke så meget om at være i form eller ikke være i form. Det er mere det mentale aspekt i, hvordan man sætter sig op til kampene, tror jeg. Hvad er det fedeste ved sådan en dag her? Jamen, det er helt klart at stå og løfte pokalen bagefter og have været med til at gøre en forskel. Det er helt sikkert. Hvordan skal det fejres? Ja, nu skal vi til en reception bagefter, og så må vi se, hvad der sker derfra. Men må det ikke røre nogle øl indenbords? Og hvad betyder det, at I tager det dobbelt, og så får næsen af Brøndby? Jamen, det er jo dejligt. Altså, det er jo i princippet ligegyldigt, hvem det er overfor, men jo, selvfølgelig er det rart. Altså, men man siger, Brøndby er også med til at skabe en rigtig god kulisse i dag, og det er noget sjovere at spille sådan en kulisse, end det er at spille foran 15-20.000, så det er fedt. Selvom det var en lille fordel på lægterne for en gang skyld, eller for en tilgang skyld herinde i Telia Park, et budskab så til dem i hvidt her, der støtter jer igennem? Jamen, jeg synes, at de gjorde et fantastisk stykke arbejde. Altså, de er der hver weekend, altså, og gør det godt og bakker op omkring os, så dejligt. Som sagt, man kunne ikke ønske sig en bedre kulisse til en pokalfinale. Så lykke med det. God fest.